La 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 di di da da la da da di di da da la da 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 di di da da la la. Et hul. Kom og knip mig for en tiger. Ultra billig. Du er jo gammel. Jeg er altså til salg. Der vil jeg gerne knippe. Jeg vil gerne knippe dig. Jeg er jo også en dejlig røv. Please, må jeg ikke nok knippe dig? Jeg vil så gerne. Nej. I skal kraftedeme ikke knippe hende der. Hun er fyldt med ægs og hiver alt muligt. I skulle hellere prøve mig for en 10'er, så kan I få lidt af min hænge klitoris. I kunne bare prøve det store hul, I har set. Leverpostejsmad med sky! Ej, nu lukker du røven, Kulstå. Knapskeden din fede luder. Fuck dig, jeg hader dig, din fede sæk. Hej. Kom Pikachu, nu skider vi. Fuck dig, fede luder. Jeg vil altså stadig gerne knippe dig. Vil du smage mit kæmpe lem? Kom nu. Kom så Pikachu, nu gemmer vi os ind i hullet. Vi gemmer os ind i hullet. Kom så, vi gemmer os ind i hullet. Ind i hullet. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that. The way you move it, you make my PB go doing, doing, doing. Hvad fuck, Pika? Det skulle da... Hvad? Nå, vi skrider. Vi var out of the world, Pika. Alle har forladt mig. Nå for fanden. Pikachu. Pixels. Nu skrider jeg. Farvel. Hej. Vi kommer og knipper dig. Kom så, Pikachu. Han er død. Prik. Jeg er træt. Fuck, jeg er døsig. Nej, jeg skal bare hjem. Fuck. Hallo, luder. Han er død. Pika, han er død. Han er ikke død. Se, jeg kan prikke til ham. Han er ikke død. Se, han er altid død. Se, jeg kan sætte ham her. Hallo! Jeg havde lige sådan en god drøm. Gå væk, de fede pik. Det gjorde du ikke. Fuck, det gjorde det i min røv. Nu knipper jeg dig bare. Jeg smadrer dig. Fuck dig, du dør bare. Gå væk, eller I får mit kæmpe lem slasket lige i ansigtet. Det var sgu da ham, der startede, din idiot. Hvad fanden? Hvor fanden er han? Du har i hakket bakkeskov, dit bideles lort. Ej, hvad er ham der sådan frække? For helt seriøst, jeg er totalt liderlig. Please, jeg er totalt luder. Jeg må røre ved dig. Du vil købe mig for en 10'er. Det er i hvert fald det, min klitoris koster. Nu må jeg altså have en krammer. Jeg er altså til salg. Nu holder du kraftedeme med kæft, din fede kælling. Han giver sgu da ikke af dig for en 20'er, når han kan få mig min fede, kæmpe hænge klitoris for en 10'er. Fatima! Røv. Gratis tøj for en 10'er. Tak. Hvad må det kan være? En bog? Hvor fanden har du givet mig en bog? Det er en vigtig bog. Det er det faktisk. Det er om sexstillinger. Og det er med din farfars. Jeg er altså til salg. Stilhed. Hvad fanden var det? I stille sind tænker drengen. Men der kommer en bil næste torsdag. Røv. Pokémon-knuseren kommer. Den er farlig. Rigtig farlig. Vil det sige, at denne Pokémon er farlig? Ja. Den store Pokémon-smadrer. Den kan knuse enhver snøder. Det minder mig om dengang med din farfar. Dengang jeg var et lille æren, og din farfar var en lille mus, som der hele tiden var irriterende. Men helt ærligt, så tror jeg ikke, han kan huske det. For jeg ved jo ikke, hvor han er nu. Men kan I huske de rensdyr, vi så? De blev vist nok bange, var. Ja, og den bog er en speciel bog. Og den skal du gemme, for det har været din farfars bog. Og den er om sexstillinger. Du er jo syg. Nu find Pokémon-knuseren.
Og jeg er med dig, din homo. Jeg er også med. Og mig? Vi tager med. Jeg har altid godt kunne tænke mig at se ens kugler blive knust. Selvom du er klam homo, så elsker jeg Pokémon. Pikachu. Så det er ikke på grund af dig, vi tager med. Pika. Tak, I er bare så fede. Så sidder vi her. Fanden kan jeg ikke finde ud af at flyve. Jeg kan fandme ikke finde ud af at flyve, vi ender i træ. Små dejlige børn. Jeg er virkelig sulten. Ja, og så skal vi ikke fange Pikachu. Ja, en Pikachu. Jeg er en Pikachu. Jeg synes, jeg hørte nogen. Nå, Pika. hvad fuck laver du, Pikachu? Efter ham! Pika. Det er jo et Pokémon-horehus! I må stoppe de 6 monstre. Kom, Pikachu. Kravl på livet. Kravle. Jeg har et æg i favnen. Vindersnitset. Kom så, Pikachu. Nu er vi ved toppen. Ja. Jeg kan ikke mere. Jeg har da din bøsse. Pik i ansigt. Det var kraftedeme tæt på. Tak for det. Men nu må jeg videre, din pikabe. Du er en klam bøsse. Jeg hader dig. Du er fucking klam. Prik. Kravle. Jeg Busted! Har I virkelig brugt den lille fyr til at sexlege? Nej, hvor er I onde. Hej. Luk røven. Okay, men nu vil jeg røre ved dig. Nej! Så for fanden. Hvad fuck har du gang i din klamme fugl? Jeg fucking smadrer. Du dør bare. Fuck dig. Han har fart på. Jeg knipper dig. Spis græn til din fede pik. Heja! Pikachu. Pikachu redder os. Nu fik jeg noget i øjet. Stop dog din forbandede fugl. Så stop dog, siger jeg, fugl. Fatter du ikke noget, eller hvad, din fugl? Hvad er det for en lille fugelven, du har der? Fuck af! Hej! Vil du ikke nok? Please. Lad være med at slå os. Please. Please. Hold din kæft! Vil du ikke være sød, eller hvad med at slå os, far? Og det er udtalelse altså fuge. Vil du sød levere? Please. Så får du en Happy Meal. Og du må gerne få pomfritsauce, selvom det koster 1 krone. Drik. Han er jo sød nok. Jo. Bamse. Okay. Vi går hjem til bedstemor Luder. Hav. Hej. Løb. Bum! Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down. And I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air. Pik i panden. Bum. Er I okay? Skid med dig. Fuck jer. Vi tager jer næste gang. Pik i panden. Dø. Pika. Pokémon knuser. Jeg knuser dine nødder. Og hvad har jeg så her? Så er det se min røv. Luk nu. Konnichiwa.
Bum! Hej. Det gad jeg kraftedeme godt stikke mit stive lem ind i. Bum! Tissemand. Jo. Der er nu helt hard bad trip. Tissemand. Jo.